Hej Christian. Hej Michael. Har jeg bare savnet dig. Det er lige meget. Hvad er der galt? Du ser så bekymret ud. Vi bliver nødt til at tale sammen. Jeg tror ikke, der er nogen, der har opdaget, at vi har en affære. Nej. Der er ikke nogen, der ved det. Kan vi ikke lige sætte os ned? Hvad er der galt? Vi kan ikke blive ved med at ses, Michael. Elsker du mig ikke? Har det hele været en løgn? Du ved, jeg holder af dig. Men du ved, at jeg har kone, jeg har barn derhjemme. Jeg kan ikke blive ved med at lyve over for dem, når vi ses. Jeg er nødt til at stoppe. Det er jeg ked af. Nej. Jeg kan ikke mere. Jeg er ked af det. Pas godt på dig selv. Jeg er vognens skører, den drejer selv og sporet slår en sving. Jeg er den, der afgør, når vi stopper og kører. Undskyld, det var jeg, og det er mig, der siger bing. Så bare ikke hånd. Tak, du er kun en klovn, der aldrig bliver til mere på denne vogn. Skidt, der kommer altid en sporvogn og en pige til. Min rang som vognstyr, den kan du aldrig stige til. Jeg tror, jeg stiger til endnu mere. Det lyder højst interessant til hvad? Til passager. Jeg kører med pigen i skov. Det lyder lige til, men det får du bare aldrig nogen pige til. Der kommer altid en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige til. Stolt jeg står for alles blik som galionsfiguren. Ja, og når de ser mig, ser de straks den anden vej. Og de så står hos mig hver gang han kører turen. Men de flotte piger kommer altid om til mig. Se der, hun har fasongen. Hun bølger med balkongen. Der stod hun op på forperronen. Hvad så? Altid en sporvogn og en pige til. Hvis det er til dig, så må pigen sætte skien til. Han er misundelig, det lille myre. Sporvognen ringer cirkusmie til. Vi to er færre og lad til. Der kommer altid en sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige, en sporvogn. Og jeg er faktisk blevet et symbol på linje 8. Det er da godt, du selv kan se, du er en smule skør. Du har snart på hele linjen til en anekdote. Stakkel, man kan høre, du kun er født til konduktør. Jeg klarer alt med glans. Jeg måske få sådan dans. En mand som jeg kan altid få en chance. Der kommer altid en sporvogn og en pige til. Men ingen af delene skal man lade sig blive til. Næh, begge dele. Jeg altid er dig. Hvis jeg vil, så er det blot et spor, og det bliver nej. Siger Eva nej, springer Dagny og Sofie til. Så kører vognen ekspres af Himmeriget til. Der kommer altid en
sporvogn, en pige, en sporvogn, en pige. Mens og på en strand, to hjerter i brand, sol, blæst, sand og vand, en kvinde og en mand, rækker ham sin hånd, han løsner et bånd. Det er sommer, solen sover himlen, livet er herligt. De bare løber, leger og drømmer, der ingen finder på. Men pludselig standser det hele i en sekund, der er sket noget særligt. De står og ser på hinanden og begynder så småt at forstå. To mennesker på en strand, to hjerter i brand. Sand og vand, en kvinde og en mand. En dejlig gryde i toppen af. Oh
ikke på altid, at han bliver 11 i dag, og ham vil vi gerne synge for. Nikolaj har fødselsdag, og har han jo, og den i dag. Nikolaj har fødselsdag, og har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle unge vil. Og hør nu her, hvordan vi unge vil. Hurra, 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 hurra.